46 stykker ål. Det er jo glat som en ål. Hvem stjæler levende ål? Åh, oh, nej. 260 på toppen i den her bil. 98% chance for at dø. 50 millioner sådan en bil her, på grund af historien. Goddag og velkommen til den her kanal. Benjamin House YouTube, Danmarks største YouTube. Det er ikke størrelsen, det er gørelsen. I det her tilfælde er det både størrelsen og gørelsen. Det er lige meget. I dag er det bucketlistetid igen. Jeg har hørt sagnomspundne historier. En dag skal du besøge Ålemanden. Ålemanden i Silkeborg. Legendarisk person i dansk showbiz. Det er ål, og det er show i combination. Han laver noget med ål. Vi skal se, hvad det kan. Kan det noget? Men en anden ting på min bucketliste, jeg altid har drømt om, det er at sidde i en Bugatti fra 1930'erne. Og der ligger et sted, også tæt ved Silkeborg, hvor der er videnskabsfolk, der går og istandsætter biler. Det er ikke sådan den almindelige mekaniker. Jeg kan godt lide den almindelige mekaniker, men det her, det er nogle særlige mekanikere. Nogle, de kalder dem psykopater. Jeg siger nej. Det er bare en særlig mekaniker. Det er bucketlistetid, Bugatti og ål. Drink. Skål. Nej. Ål og Bugatti. Wow. Velkommen til Benjamin Hav. Party Paul. Punanane Paul. Pragtfulde Paul. Kært barn har mange navne. Paul har kun et. Det er Ålemanden. Jamen, jeg har stort set været her siden 1950 og købt det i 68. Fuldstændig vanvittigt. Du har ejet det her sted siden 68? Ja. Satan. Den her situation. Beliggenhed. Med streg under B. Er det Gudenåen, vi har her? Ja. Lige direkte ned til Gudenåen. Beliggenhed. Nogle gange, når jeg ser beliggenhed, så må jeg konstatere, det er et lille bitte rækkehus ude ved en motorvejsafkørsel et sted, hvor jeg ikke engang havde lyst til at begrave min gamle hamster. Og den var satanede med irriterende. Men vi er rundt og se ålene. Jeg er nede og rører ved ålene. Fuldstændig vanvittig situation, det her. Det føles ligesom en slange. Jeg har aldrig rørt ved en slange, men altså, den er i hvert fald helt glat. Det er jo glat som en ål. Men det er derfor, det hedder glat som en ål. Hvad lever ål af? Alt, hvad de kan fange. Tænk, hvis man lavede en krimi, der kunne godt ligge et helt menneske hernede. Mennesker kan blive bortskaffet derude. Der dufter også røg jo nu. Den er til ål. Den er til livet. Og det lugter af røg. Det er en stor ål. Der er jo også... Altså nu skal det jo ikke blive krimi det hele, men der er jo også, kunne også være plads til et menneske herinde jo. Hver tre, hvis de stuer så godt sammen. Satan. Paul er vild med fisk. Ål, laks, øret. Det der, det er koldrøget torsk. Koldrøget torsk? Og så er der nogle makrel, og så er der nogle hele øje. Fuldstændig sindssyg situation. Der var engang en pige, der sagde til Mathias, at hans p*** lignede en koldhåret laks. Den har trådt på den. Ja, på det, så er sådan. Jeg har jo engang fået ål. Min mormor lavede ål til mig med persillesovs og kartofler. Men hvis det ikke er ål og kartofler, ikke også, så skal du have nogle nye kartofler, ikke også, så skal du have en god persillesovs. Men altså, så er ikke nogen grøntsager? Jeg plejer ikke at bruge grøntsager til at have en persille. Det er jo... Persille i persillesovsen, det er grøntsagerne. Jeg har været til et ålegilde, hvor jeg selv deltog på et tidspunkt. Der var der en af damerne, der hun spiste 46 stykker. 46 stykker ål? Ja. Det er jo over et kilo ål. Ja, noget over et kilo, sikkert. Paul fortæller nogle historier. Jeg har ikke fået dem dokumenteret, men jeg kan se i Pauls øjne, at der er en ægthed i ham. Så du er kongelig hofleverandør? Ja, men det kan man godt sige, men ja, han var og hente ål en dag, og så var der en af mine kunder, der spurgte mig, om jeg var klar over, hvem den her det var. Men det var jeg så ikke. Og så siger han, jamen det er dronning Margrethes hovmester i Marcellesborg. Altså, jeg regnede ud et år, der havde jeg nok solgt og slagtet så mange ål, så de kunne nå i en række herfra til Italien. Sindssygt sart. Ålemanden lever sit bedste liv. Jeg har da ikke engang fået stjålet ål for 58.000. 58.000 kroners ål bliver der stjålet i ly og natten. Og det var levende ål. Levende ål? Ja. Hvem f*** stjæler levende ål? Vanvittig 20-bande, der kommer op og lister sig ind i lyen natten og stjæler 58.000 ål. Så skal man da være mere end almindelig psykopat for at gøre det. Det vil jeg også gerne vide, for jeg har det ikke forsikret. Fuldstændig fantastisk udsigt, han har ned til Gudenåen. Men det har han ikke, fordi der er satan nede med grået siv op. Men du må ikke fælde det siv, eller hvad? Nej, uha, det er fred. Hvad er det for noget? Alt skal fredes. Hvad med hækken her? Skal den også fredes? Der er nogle gule liljer ting, og sagde jeg derinde. Og efter den første fredning, der fik jeg ved, det må de endelig ikke røre. De var så sjældent, Så laver de en ekstra fredning, så der ikke må beslået noget af vegetationen osv. Så gror alle de siver derop, og de kvæler det andet. Jeg kunne plante
noget opium her. Er det så også fredet? Åh, nej. Benjamin, det er ikke Syvende, der er fredet. Det er jo området omkring Gudenåen, der er fredet. For at preservere naturen, siger jeg. Okay, så får du lige en kasket på, hvor der står gugugaga på. Ja, hvis der er nogen, der ved, hvordan man passer på området omkring Gudenåen, så tror jeg, det er Party Paul. Hvis man ser tilbage og ser 20-25-30 år tilbage, så er det en kæmpe oplevelse, de berøver os for. Sivene skal væk. Væk, man! Hvad er du til? Siv eller liv? Jeg er til liv. Nogle gange skal man tænke sig om, før man taler. Den er frisk fra træet, det her. Ej, det er jo fuldstændig vanvittigt. Mathias kan ikke, han kan ikke tåle tomat. Han fik engang et uhelbredeligt udslæt nede i skrotum. Men det går, han har godt lidt frisk luft. Hvis du er i Silkeborg eller omegn, hvis du bare er i Danmark, så slå et smut forbi Paul. Ålemanden omkring Silkeborg, slå det op selv. Det er ikke en reklame, der er ikke noget sponsoreret her. Jeg kan bare godt lide Paul. Og det er det stykke af Danmark, som ikke nødvendigvis er på alle tv-kanaler. Nå, så er det Bugatti. Delahaye. Delahaye. Det er et flot navn. Delahaye. Sindssyg situation. 12-15 millioner. 12-15 millioner? Ja. Det er jo en fabrik af vanvid. Og hvad med den ovenpå? Der står nok for 10 millioner der. Og 10 millioner ja. Ovenpå. Så det er en så vanvittig garage. I stakker 10 millioner ja, ovenpå 12 millioner. Ja. Det er en Alfa Romeo. 15-20 vil jeg tro. 15-20 millioner? Ja. Den koster 10 millioner. Den koster 12 millioner. Den koster 25 millioner. Hvad speedometeret siger, hvad? Er det 200? Er det speedometeret 250? Nej, det er olietrykket. Den har ikke noget speedometer. Det må du selv tænke dig til. Det skal jeg ikke bede om. 260 km på toppen. 260 på toppen i ja. Den her bil? Ja. Det ligner en go-kart. Det er en sæbkastbil, der kører 260 km i timen. Der vil jeg bare sige, den er grov. En af de nye Bugatti-modeller hedder Chiron, og det er faktisk opkaldt efter en racerkører. Ja. Han kørte den bil her. Han kørte den her bil? I 32 til Monaco Grand Prix. Der nærmer vi os de der 50 millioner sådan en bil her, på grund af historie. Den koster 50 millioner. Der er ikke nogen spejle, der er ikke nogen airbag, der er ikke nogen kopholder. Alt er f***t. Det er 98% chance for at dø. 98% chance for at dø, og det er bare, når bilen står stille. Hvor langt kører den på literen? Giver du den gas? 2. Ja. 2? Ja. Lad være tænden. Den vil være fuldstændig forkastelig. Hvorom alting er. Passionerede mennesker. Drømmer de? Nej, de lever. Men de lever også drømmen. Der er nogle mennesker, der drømmer om at leve. Men der er også nogle mennesker, der lever drømmen. Adi-adi-adios! Nu skal jeg sætte ned med pis.